Det skete i de dage, da Nørrelandskirkens krybbeskuespillere skulle skrives i mandtal. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. I 40 år har de valgfartet til kirken i Holstebro for at blive indskrevet som engle, soldater og får. Glæder jeg alle sammen til krybbespillet? Ej, hvor dejligt. Det glæder jeg mig også bare helt vildt til. Eller måske for at blive blandt de heldige, der kunne få rollen som Josef og Maria. Det er virkelig superrollerne. Alle for at blive en del af det store krybespil. Dette er dagen, hvor der er premiere på det store krybespil. Nu er I super skarpe, ikke også? Ja, nu er det nu. Travlhed og hektisk aktivitet står bøjet i neon, mere klart end stjernen over Bethlehem. Så lige for at få alle ned. Nej, prøv at se. Se, I skal ned. Marianne, I må altså ikke stå her. I må ikke stå her. Og... Så, hey, så. For I skal bare følge med hyrerne. Den glade nyhed om den genopstandende kapelmester Kjeld, der har rejst sig fra sygesengen, løber hurtigt rundt i gangene. Ja. Nu får vi de rigtige folk på. Yes. Kapelmesteren, han blev jo gradvist bedre og bedre, som aftenen den skred frem. Og han er kommet på nu her, og det er jeg virkelig glad for. Der er meget at holde styr på, og selv for en ansvarsbevidst hyrde, kan det være svært at holde orden på alle fårene uden for scenen. Ja, altså dem kan du ikke holde styr på nu. Det kan du altså bare ikke. Men bare du kan holde styr på dem inde på scenen, ikke også? Sådan så de ikke er alt for vilde og sådan noget. Ærkeenglen får det sidste skud selvtillid. Selv om du er så pinde nervøs, så klarer du det bare så godt. Og alle prøver ihærdigt at få styr på de store, flaksende sommerfugle i maven. Jeg har det rigtig godt. Og jeg er rigtig spændt. Jeg har det sådan lidt spændt. Jeg tænker, at det er 20 minutter, vi skal på scenen. Mange, som sidder nede i kirken, har et ganske særligt forhold til krybbespillet. Da jeg var på størrelse med Thea 3 år, der var jeg engel, og det var jeg egentlig mange år. Men jeg har også prøvet at være, jeg har været hyrde, og jeg har også været Maria, og det var det helt store. Og der var Maria, der var min lille dukke Morten, Jesusbarnet, det var jo også meget stort. Efter 40 år med krybbespil, er der noget, der går i arv fra mor til datter. Planen er jo, at Thea skal være får, og det bliver lidt spændende at se, om vi kan få Thea i en foredragt, så hun kan også være med til at opleve det her sus, det er at være med i krybbespillet. Alt imens strømmer folk til. Premieren er et tilløbsstykke, og snart må de som herberget i Bethlehem melde alt optaget. Og nu er det lige om lidt, at Josef, Maria og alle de andre går på scenen. Prøv at kigge op på klokken. Nu skal I vente indtil klokken den er 10, og så begynder det hele. Og alt ender godt. Jamen, hvad skal jeg gøre? Min kone skal snart føde. Ærkeenglen får styr på nerverne og får leveret det glade budskab. Det lille nye Jesusbarn får al den kærlige pleje, som en nyfødt har brug for. Du har også holdt godt ud, min pige, men se nu, om du kan få sovet lidt. Vi har en hård dag foran os igen i morgen. Og hyrderne har styr på fårene og får besøgt Jesus. I løbet af den måned, de har øvet, har mange fundet sig et sted i krybbespillet, som de holder særligt af. Det er nok der, hvor vismændene kommer. Jamen, der synes jeg, at så kommer det til at dufte sort, for der kommer lige ved sådan noget, der dufter rigtig godt. Vi har rejst meget langt for at se dette barn. Vi har lavet dette barn. Værsgo. Altså, jamen, jeg bliver mest rørt over, når vi står der til sidst, og med, der er tændt lys, og de synger. Ja.
der synger vi nu tændes alle julelys. Hvorfor kan du godt lide den? Fordi jeg godt kan lide sang, og at vi skal holde sådan nogle lys og sådan noget. Nu kunne man tro, at krybbespillet er slut, men ikke for familien Neibjerg. Et nyt venter derhjemme efter gudstjenesten juleaften. Møllehave har skrevet sådan et lille krybbespil på vers, og der har jeg sådan nogle dukker til, og det synes jeg bare er pragtfuldt. Så det er det næsten tvangsindlagt til at se, selvom, ja. Og resten af familien er enige om, at vi har set krybbespil nok. Men den bliver gennemført hvert år, og jeg tror simpelthen ikke, vi kan undvære den. Rigtig glædelig jul.